Påfuglesøknæleren er på mange måder et imponerende dyr. Den har både et ekstraordinært udseende, og så har den altså også nogle helt exceptionelle kræfter, som gør den til et vaskeægte superhavdyr. Den har det, der hedder facetøjne, som vi også kender det fra insekter, hvor en masse små øjne sidder sammen og bliver til to store øjne. Og hos påfuglesøknæleren, der sidder de her facetøjne faktisk også på stilke, hvilket gør, at den kan se nærmest hele vejen rundt om sig selv. Men ikke nok med, at påfuglesøknæleren den kan se rigtig meget, så kan den faktisk også se rigtig godt. Fordi hvor vi mennesker vi har tre forskellige slags fotoreceptorer i vores øjne, som kan opfange hver sin del af farvespektrummet, så har påfuglesøknæleren, og hold nu fast, helt op til 16 forskellige fotoreceptorer. Og det gør det altså muligt for den at se farver, som vi mennesker vi slet ikke kan forestille os eksisterer. Og ikke nok med det, så gemmer påfuglesøknæleren altså også på en slagkraftig verdensrekord, fordi den har faktisk det kraftigste slag i hele dyreriget. Det er et krebsdyr, og mange krebsdyr har klosakse på de forreste benpar, men påfuglesøknæleren den er i stedet for udstyret med noget, der lidt mere minder om to køller. Og de her køller på forlemmerne, de kan altså sendes afsted med en helt enorm kraft, der svarer til accelerationen af en kugle, der affyres fra en 22-kaliber pistol. Den enorme kraft gør, at der dannes en lille trykbølge i kølvandet af slaget, hvor temperaturen er 4-5.000 grader varmt, og det svarer altså til overfladetemperaturen på solen. Så hvis fjenden eller byttedyret nu ikke dør af selve slaget, så vil den altså nok blive slået ud af den her enorme temperaturtrykbølge, der kommer efterfølgende. Det gør, at påfuglesøknæleren nemt kan nedlægge langt større byttedyr end den selv, og den knækker nemt skallen på f.eks. snegle og muslinger og andre krebsdyr, og jeg kan fortælle jer, at det virkelig er et dyr, som vi har respekt for her på Kattegatcentret.